I Skærbæk var der den 27. september borgermøde i Skærbæk Hus, hvor byens rivende udvikling blev diskuteret. Det er rent faktisk er tilbage og bygge på i Skærbæk. Det er det område, jeg ser her. Det er ikke meget. Hvis jeg nu prøver at lægge det ind på bordet, det er så før den lokalplan, vi snakker om, så ligger den her. Og den fylder jo sådan set en ret betragtelig del af det restareal, der er at bygge på i Skærbæk. Og det var sådan nogle ting, jeg fik også en bogfænde til at sige. Er det nu rigtigt, at det er den slags boliger, man bygger, og man udnytter arealet på den måde, når vi har så lidt plads tilbage? Vi er ved at forberede os på at give et godt og konstruktivt input til den kommende lokalplan. Og så har vi faktisk for nylig også givet nogle input til den langsigtede kommunalplan i Fredericia Kommune. Og det er vigtigt, at byens borgere kommer med deres input, hvis de vil have en chance for at have indflydelse på udviklingen. Det, der står på spil, det er jo, at vi laver en god langsigtet udbygning for Skærbæk. Fordi så meget plads er der heller ikke til flere boliger, men vi ønsker flere boliger herude. Vi ønsker bare natur og bæredygtighed tænkt ind i det. Og det kræver faktisk langsigtet tænkning. Det er vigtigt at slå fast, og det bliver slået fast mere end én gang i løbet af aften, at vores tilgang til det er, at vi skal have flere boliger i Skærbæk. Vi skal have mange flere boliger i Skærbæk, men det skal være tænkt ind i et bæredygtigt perspektiv. Det er meget vigtigt, at det er sådan, vi tænker, fordi det giver os de allerbedste muligheder for faktisk at præge fremtiden. For beboerforeningen i Skærbæk er det vigtigt at tænke det grønne og bæredygtige ind i byudviklingen. Vi kunne altså rigtig godt tænke os, at det her restareal, vi tænkte et eller andet i et grønt bælte som indgangs fortalt til byen. Vi tænkte på en eller anden måde med at få en bypark. Den behøver ikke at være her. Det kunne også være i det her område. Men hvis man kombinerer det med variation i boligområder, altså i virkeligheden vil vi gerne have nye lokalplaner, som også stiller lidt krav til anderledes byggeri. Det er der mange, der spørger os. Men det er jo det, vi forstår ved langsigtet tænkning. Det er den dialog, vi gerne har med kommunen. Det allervigtigste for Skærbæk, det er faktisk, at vi fremstår som en imødekommende by, som tænker og som selv er med til sammen med politikere at sige, hvad skal der til for, at vi bliver en rigtig attraktiv lokalby i de næste 10-20 år? Flere borgere i Skærbæk er imod udviklingen, og for mange andre er det faktisk svært at gennemskue, hvad kommunen har tænkt sig at gøre. Det er mit indtryk generelt, at politikerne i Fredericia Kommune har et problem med afstanden. Skærbæk ligger meget langt væk fra Fredericia. Jeg har hørt Søren Larsen sige herude. Ja. Og det pisser mig op faktisk, fordi der er 12 kilometer. Og jeg kan huske, for nogle år siden, der havde vi et møde i den her bygning om lokale veje og sådan noget lignende. Og der kom nogle byrådspolitikere. De anede faktisk ikke, hvor de var henne i kommunen. Så det der med, jeg har nogle gange snakket med den tidligere borgmester, at man skal gøre huske de her bysamfund, de små samfund, vi har her, det er ikke bare skærpe. Det er godt lige vores skatteindtægt, men der skal altså også nogle penge tilbage. Kunne jeg også prøve at kigge på, det ser ud som om, at de laver om på planen hele tiden, fordi den oprindelige plan på Sors område der, det var noget med indkørt med øer, altså hvor man kørte ind, og så kørte man rundt. Og det, der er lavet nu, er ikke lavet sådan. Hvornår er det så lavet om, det ved jeg ikke. Det forstår jeg sagtens, fordi at det der med de her processer, der er omkring høringer, de er for det første rigtig gode, men når processer falder oven i hinanden, så kan man nemt komme til at blande tingene sammen. Og det er også, prøver vi med det her møde at sige, hvis vi kan skille tingene af på den måde her, så kan vi faktisk give nogle rigtig gode input på det rette tidspunkt.